dans la tente. Livestream allez nous. On prend les rallyes. Mais moi, comment nous mettons notre règle, c'est là. Men vi ska livestreama den här, vi har fått den här stövaren i 100 år, jag har fått den här spalen stå. Jag har skått ner, guys. Det är alltså, musiken ska skåpa helt ner. Ja, nu har vi med. Musiken lär dig. Hauen, den fanglige. Luffer. Går i skole. Hold kæft, jeg mangler en. What? What, Bastian? Der undrer mig. Her. Ja. Oliver. Der skal også være plads til dig. Hold kæft, Bastian. Hør, hvad jeg tænker på. Nu holdt du den kæft. Jeg stopper med mig, Steve. Frik, hvad til jer? Sekund. Hold. Jeg må gerne synge. Giv mig mere. Frikvarter. Nej, ikke synge hernede. Det gider jeg ikke at have. Er ude. Inviter mig, eller hvad? Ja, jeg har inviteret dig, din put. Nej, du har ikke. Og jeg har. Nej, du har ikke. Nu har du fest. No. Max, hvorfor spørger du så mange? Vi skal bare spille et eller andet surf, vi ser livestream, og vi ser hygge. Vi skal ikke spille surf. Okay, ikke surf. Man skal sammen med en tæer, det her. Ej, hvad skal man? Fuck nu af med dig. Din. Hvad fanden? Trille. Jeg må godt fucking ikke at læse. Jeg må godt læse. Oj, guys. Chat, hvem må godt læse? Guys, jeg ved ikke, om I ser på, men måske vil jeg livestreamer på. Er I klar? Twitter senere. Jeg kigger lige, hvad hedder det her midt. Mor? Ikke til et sted. Hvad skal vi? Nej, jeg vil fandme ikke. Nej. Hov, nu kan jeg ikke engang. Jo. Nej, for helvede. Hvad? Markus, hvad er det, der han laver? Han, tager mig om noget. Her er storm. Og var det storm? Vi ser livestreamer lige under storm. Kom nu! Fuck, han er heldig. Okay, hvad skal vi bytte? Han ringer lige til ham, guys. For hvad? Nej. Hej. Hvad skal vi... Må jeg godt få en key? Nå, det vil jeg ikke lige, men jeg ser livestreamer lige nu, det burde godt også. Drengevang. Men det er også en det er sådan en Cyrix. Den er et grå stikker for 12. Det ved jeg ikke, men jeg kan give min key væk. Der er 4 holo stikker på. Jeg vil gerne have din keys. Hvad? Jeg vil gerne få din keys. Alle mine keys? Keys der? Ja. Nej, keys. Maus, er det mig i gang? Ikke alle for helvede. Sæt i gang. Men jeg kan så. Jeg kigger lige på mappen, der er overhovedet værd. Den er meget værd, fordi at der er 4 holostikker på. Ja, de går alle sammen for tro. Hvad har lige kæft? Jeg siger det. Men hvis du ikke begynder at sætte i gang, så går jeg ud. Hallo jul. Og gør det om 3. Men jeg ved ikke heller, om jeg gider at sætte den. De mente jo også noget værd. Jeg er startet nu. Jeg skal lige få mig. Ej, vi siger bare nej. Ej. Vi skal ikke bytte med ham, vil guys. Okay, bedst nu hold lige din kæft. Og jeg går ud om... Nej! 2. Markus, kan du ikke gøre sådan? Kan du ikke gøre den på en bane? Jamen ikke surfbanen!
ikke. Den er populær. Hvorfor er der ikke nogen, der gider fucking at join de fucking... Er han ikke dansker? Jeg kan høre din musik. Så spiller vi ned ved. Skal vi spille Wingman? Okay. Det er nogen, der er gode. Skal vi det? Du er ikke helt så god endnu, så vil jeg være. Det kan jeg godt. Nej, du er ikke så god. Nej, okay, dem. nej. Markus. Gå ind på den, der starter med V. Det er Wingman. Nej, og så gør jeg gå ind på den der Lego-bane. Den der? Nej, den anden. Den der, nu. Den der. Kan du ikke invitere Storm? Prøv lige vent. Jeg kan ikke få min mus til at virke i CS. Hey, jeg kaster Storm ned fra min attest. Så går jeg fandme ud. Ved du hvad, der kan være galt? Hold lige kæft, Bæsjen. Hold lige ind i kæft, Bæsjen. Det må jeg gang. Ja, men vi sidder og livestreamer. Nu prøver jeg sgu da her. Jeg ved ikke, om jeg kan falde. Jeg tror heller ikke, jeg skal rigtigt. Er de stik sat ordentligt i? Ja. Har du en anden mus måske? Ja, jeg har prøvet med 2 mus. Prøv at tage et andet stik. Hvem er det med det? Er det en stationær, du har? Ja. Jamen så, du har jo nogle stik, du har jo sådan nogle andre stik også. Prøv at tage den i den anden, en anden stik. Den virker ikke, den her. Jo. Prøv lige at starte. Nej! Hør! Hvad? Hør! Ja. Okay. Du er den nu. Det finder jeg ud af. Du er den. Du er den, Magnus. Der. Du er den. Nu bliver den større. Ja, men den er der. Vil du høre, hvor du står? Hva? Du har startet spillet i usikkert tilstand uden for Steam eller med
Stapel mehr. No! Jeg ved det. Det er en spillefilter. Ja. Du skal logge ind på Counter-Strike for Steam. Okay. Det prøver jeg lige over. Skal du prøve Battlestar? Nej, det er ikke det. Jeg har også skrevet til Jeppe Mølsestrike. Du er ikke gået ind for Steam nu. Jeg prøver at gå ind for Steam nu. Okay. Jeg har ikke hjælp. Det er ikke det. Det larmer og æder af det. Amok. Nu må jeg ikke holde på for helvede, guys. I skal ikke sådan en kode. Fuck, det larmer og æder af det. Amok. Hvorfor du? Det lover det ikke. Nu, guys. Okay, jeg ved, jeg lover lige. I skal ikke sådan en kode. Fuck, det larmer og æder af det. Amok. Hvorfor du? Det lover det ikke. For helvede. Nå. Det er mig, Magnus. Hej. Nu går jeg lige nok. Ej, I skal lade være med at kigge. Giv mig ikke kigge. Lad være. Ej, så lad være. Ikke kigge. Der er nu ligge der. Ja. Men. Hvad er det sådan her? Okay, det var min kanal. Jamen. De fuck it. Jeg ved ikke, hvad fuck, hvordan skal man kunne. Nå. Men hej, jeg kan ikke skrive hej, fordi jeg ikke logger på. Jeg kan se, at du logger ind, Magnus. Nå. Det er noget lort. Oh my god. Men ja, hej Magnus, du er ved at sige, og jeg kan ikke skrive en skid. Log ind, men jeg kan ikke. Hvad kan du komme i et papir og en blyant? Hvorfor? Fordi ellers kan jeg ikke logge ind her, så kan jeg ikke skrive. Det vil jeg ikke. Kom nu. Jeg har lige inviteret dig, Magnus. Hvad er sådan, vi skal gå i gang, vi spiller en hvad? Det vil jeg ikke. Magnus, hvis du kan høre mig lige nu, kan du så godt invitere alle dine venner? Det virker i det. Au. Magnus, hvis du kan høre mig, så genstart.
Kan du genstoppe din computer? Nu skal jeg hjælpe dig. Jamen, vi er lige i gang. Er dig, der sidder og kigger? Ja. Okay, fedt. Men ja, kan du lige lægge på? Jo, det kan jeg godt. Vi ligger i gang med genstoppe. Se os. Ja. Okay. Ses. Halv 4, snart 4, men nu er det bare nærmest 4. Tak for jer. Tak. Vi ses. Vi ses. På gangen, Søren. Gaming, YouTube, så... Nej, det giver jeg nok ikke. Men guys, hvorfor er det ikke... Jeg ved ikke. Bastian, du skal join mig, hvorfor går du ikke at spille? Jeg skulle ikke sige det her. Jeg ser livestreamer. Jeg gider godt, fordi jeg har bare lyst til at livestreame på Twitch. Det kan jeg lige om lidt. Åh, for helvede. Det kan jeg lige om lidt, hvad hedder jeg med Twitch. Så skal jeg bare være for det her. Jeg kan ikke sige det endnu. Skal han ikke sige det? Skal han ikke sige det? Hold lige kæft, Bastian. Magnus, gå ud af den der bane. Nej, for helvede. MPS, det er SP. Og du er som boom. Hvad nu? Er det ikke 3? Åh, jeg elsker. Prøv at try hard. Markus, gå så ud af det her. Det er for fik. Åh, godt. Tvindelig tvær. Han giver lov til det hele. Han er en superstar. Filip, hvor gør du han ved? Filip, jeg ikke gør ren. Han må ikke få sætte på skolen. Fuck! Okay, og til zoom. Markus, du skulle ikke ind mig gøre en shot. Lige meget mere. Så vil jeg kun få dig smag. Hvad så? Nu tager han snakker, de ser. Han spiller kun for. Hvorfor er det på vores hold? Tina, når den syge er hjem, skal på. Giv det for. Øj, hvor jeg lurer til den her server. Hvad så? Lad være med at råbe. Jamen nu. Hej Magnus, du er virkelig fed. Hvorfor kan du strække? Jeg elsker dig, du er god. Prøv at sende den her til dine venner. Den der video. Stream. Prøv at invitere den og invitere dig ind i det. Hvis der er fred. Det gør jeg ikke. Max, hvilken en er du på? Max, hold op med at blive ved med god. Jeg er ikke inde. Jamen skat på, jeg er ikke fælles far. Det er du bare. Lige op med os. Nu har nu går ind på surf. Fuck. Skal jeg nok ikke. Oh, fuck it. Kan befale den her. Den er mega god. Så har jeg lavet et smoothies her. Jeg har ikke lyst. Hvad så? Okay. Ej, det er bare fordi, at jeg sætter skins på, at jeg kunne gøre noget, eller hvad det hedder. Ligesom jeg også har et, ligesom jeg har et butterfly lore. Det var da godt. Kan du ikke gøre det den der? Men hør nu. En af mine venner, han sådan nogle virkelig bag om. Hej. Hej. Hold lige kæft. Nu har man sgu også fået ægte penge. Ja, nu ved jeg ikke, om du må være med på live, fordi jeg selv live'er. Det her er pisse svært. Hvad er det, der slår ind, når du ser på den? Livestream, det er, jeg ser livestreamer. Jeg ser den nu. Jeg ser... Hjælp, jeg rører til alle. Men den er lidt efter. Ja. Ej, du surfer. Det er lidt efter. Hvorfor spiller du surfbane? Det ved jeg sgu ikke. Jeg fandt bare en bane. Ni. Kan du også se, der er en anden en, der hedder Magnus derinde. Han er også min ven på Kramstad. Jeg kan måske være redde dig. Hjælp. Jeg prøver. Føj. Nej, nu er jeg sådan lige... Nå, nu er vi ude. Headshot. Der er sgu da ingen. Og det var bare at se, hvornår du ser, når jeg laver headshot.
Jeg gider ikke se din live stream. Nej, jeg laver måske på Twitch. Nej. Så synes jeg skal lave den. Nej. Hvorfor? Jeg kommer ind, Marcus. Okay, så er du med på livestream. Åh, oh, for helvede, der var han! Ja, hvem skal jeg spille ved? Hvad for en trold skal jeg spille på? Hold da, så vil jeg vinde. Jeg vil vinde. Jeg så ham der. Han er... Nej! Fuck! Bro! Han er der. Nej, jeg døde! Fuck, er du dansker? Jeg hører bare sådan i baggrunden. Mhm. Jeg tror også, man kan høre på livestreamen. Sådan der, jeg er inde på dit hold, Marcus. Okay, hvad? Jeg ved ikke, om han er der. Bas, nu hold lige din kæft. Hvor er han? Hvad? Tesco? Han er noget galt, Marcus. Åh, oh, det er ikke ham, Spike. Nej, guys. Ah, det er jeg god til. Jeg vil sgu da... Fuck, jeg lover. Helt ærligt. Helt ærligt. Hvor er jeg overhovedet? Det ved jeg ikke, man. Nej, for helvede det. Hvad? Hvor er det lort? Hvad er det? Ah! Ah! Markus, du er godt nok ikke god til det. Så det. Ja. Fuck, det var lort. Spil nu, Markus. Hvad? Lort! Ah! Hvor du er et lort spil? Det er ikke også meget shit. Hvor er du henne? Åh, jeg har en kniv. Jeg har en Falcon knife. Og hvad så? Jeg har også en kniv. Ja, men jeg har den i virkeligheden. Mhm. Okay. Og jeg skal lige tage en anden en. Du er den nu? Du er den nu? Ej, jeg har den ikke i virkeligheden. Du er den, Magnus. Så god. Magnus. Har du ikke engang dit headset til, eller hvad? Helt ærligt, så fik du mig headset. Du er din mus. Nå? Gå lige ind på Counter-Strike og se om det er lurer. Helt ærligt, du er irriterende! Vi er i gang med at lave sikkerhedskopier på Counter-Strike. Ja. Hvor er du henne? Nå, men det er en mus. Hvor er du færdig? Jo, det er jeg sidder og livestreamer lige nu, Magnus. Ja, vi er i gang med at lave sikkerhedskopier. Ja, Magnus? Magnus, jeg sidder og streamer, så du skal ikke sige noget. Oh, yeah. Det er sådan, der er privat. Men jeg tager en anden igen. Præcis. Er det ad? Er det op i? Overlev du vand? Fuck, det er easy. Ja, det er easy. Jeg dræbte sådan... Jeg er no-scoped en, Magnus. Er det ad? Jeg er jo nej, hvad? Han er heldig. Og hvad skal vi hjælpe med det? Du kunne bare lade han er fandme også heldig. Helt ad, jeg skulle lige lade der. Ej, du er heldig. Hvem? Men hvorfor spiller du den på den her server, som shit, jeg ikke er heldig? Men jeg spiller ikke på server. Chamber. Fuck jer. Nej. Markus, du er godt nok ikke god til det. Markus. Nej! Hallo, men skal du vinde mange runder var for at komme dig? Op? Var det dig? Åh, jeg er level 6. Var det dig? Er det dig, som er ham der skelettet? Er det fedt, at jeg ser livestreamer, så måske livestreamer på Twitch senere? Markus? Mhm. Kan man ikke skrive ud til en knife'en? Jo. Jeg skal nok ikke have den her kniv, som jeg har. Hvad har du? De hacker her i den mega. Bayonet, så ABYSS. Det er mega irriterende. Babies. Ja, den har jeg nok. Har vi her med firkanten? Nej, jeg er egentlig gale. Det er jeg sgu da også. Hop, vi kan komme ud. Nej, det er ingen af du så. Nej! Nå, du kan godt skyde på det her.
Mag du ham? Hva? Jeg skal skyde på dem her, okay. Jeg skal skyde på dem der. Jeg kan skyde på... Jeg kan ikke høre. Jeg kan ikke. Jeg kan ikke høre på tale. Ej, fuck, hvor heldig. Jeg lige åbner den, tror jeg. Og så dør jeg. Jeg lige åbner den, så dør jeg. Nej, nu spiller jeg imod. Jeg har lige åbnet, så dør jeg fucking. Hej. Ja, her er du også til ham. Nå, det er der, man kan komme derop for og få af det. Ja, haha. Jeg har taget dit skin. Mig? Ja, jeg har taget dit skin. Markus, hvorfor står der bare, at man skal join en gruppe, når man skal ud og tage en knife? Helt gerne, det er fordi de andre gruppe er også inde i, det skal jeg også. Rip ham, rip ham. Ja, headshot. Nej, du hækker ikke. Men fuck er det, du sidder og snakker med, Bessie? Hey, Arlis! Se her, nu er jeg inde i gruppen, nu skal jeg lade den til. Det behøver man ikke at leve. Nej, det er fordi... Hvad gør dig, der dræbte mig? Jeg er ikke inde for helvede. Jeg taler ikke med dig. Jeg taler med en anden. Hvor er det? Hvor er det? Fuck, hvor heldig. Nå, der er dobbelt hop på. Huh? Der er B-hop. Ja. Der er B-hop. Ja, hvor du så hold en kæft. Hvad? Ja, de kan godt høre dig, Markus. Du har en fordel, når du gør det. Nej, de kan ikke høre dig, Markus. Jo, de kan. Dumme løvebillede. Nej, de kan ikke. 233 timer. Skal vi gå på samme hold? Åh, oh, fuck. Du skal hoppe og kontrol. Nej, jeg ved ikke dig, jeg taler til. Ha, nu. Jeg taler til en anden. Nu skal du vente til at komme ud. Han fik mig headshot. Og så kan du fylde lige i hovedet, når der er ikke en skud til, at man tilbage. Jeg var lige i tiden. Du skal da fylde dig noget. Ja. Ja. Nå, jeg får helvede, så ryger jeg i dag. Nej, det gør jeg også. Så, jeg var lige i tiden, at dem der har ikke hovedet der. Så bakker noget, så skal man gøre. Er du ved at gå, Lukas? Fuck, du lort. Hvorfor falder jeg nu i jælen? Jeg ser ud af jælen. Men jeg er også blevet god. Jeg er bare blevet god. Nej, fuck, hvor er det heldig. Skal vi spille med Amin? Hej. Nu smager jeg. Nu smager jeg. Kan vi ikke lige spille bare en lille smule? Ja. Helt ærligt. Vi skal også spille. Jeg troede, at jeg kunne. Det var ikke mere. Så meget skadede jeg dig. Hvad er kvinde? Kom til at putte sig, han tør. Han kan ikke lide at være i lille jælen. Han er bange for at være. Jeg må gerne bruge pistol. Godt aim,
Nobody cares. What? Nobody cares. Du lyser mig mærke så. Du lyder så. Overhovedet ikke sådan. Nej. Det var ham, der skadede den i 90. En af dem bruger en firkant. Hvad? De bruger firkanter ved mig. Det betyder, at du er dansker. Danmark. Hvorfor står der ikke noget med mig? Fordi du ikke har valgt ud dansk. Og mine, jeg sagde, du helt ærligt. Hvorfor kan de ikke høre dem op? Fordi du har fået mute. Åh, han sagde, at han er fyrt. Nå, det er det, jeg tror, han skulle. Det står i hvert fald vand. Han der, han hacker mig, hvis... Han er blød, ikke? Jeg skal holde de mega gode. Ja. Han dræbte også mig. Ej, han der, han hacker! Okay, og så kom... Ja, så kig på vores hold, og deres hold. Vi har flere bedre ranks, og så alligevel tænder vi. Ja, men vi har en 3 og en 1. Jeg kigger på ham. Helt ærligt, han er i tæerne. Dominating. Så går jeg her. Oj, hvor er det dejligt. Headshot. Men han... Hvor er Bastian? Han så lige ved siden af mig. Shit, jeg har lort. Helt ærligt. Og der er sit, hvor jeg hager. Seks. Nej. Jo. Du made it to say. Fuck ham. Fuck du dårlig. Er jeg dårlig? Ham der er ham der er med spørgsmålstegn, men det hænger ikke. Hold din kæft, Rasmus. Er jeg dårlig? Ham der med hænger. Kig på din hænger, Marcus. Også dig, Pubi. Hvad? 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 Du er nu. Du er nu, Manu. Han der med hatten. Du tager den der på. Han der der smiler. Du er den. Jamen, du må være en rank, så der går. Ja, du er den. Du er den, Manu. Så jeg slikker på. Kom. Markus. Hvad? Markus. Det er fordi, at du vil gerne lave et link til min. Jeg fik ham der. Eller på min. Hvad med en til? Var det en flade dig, jeg tager? Jamen, du er. Hvad sagde du? Åh, du har et fedt skin, egentlig. Du vil lave et link til min YouTube-kanal. Et link? Til min? Ah! Okay, hvad er din YouTube-kanal? Smid den i min. Du har meget fint. Det er mit navn inde på... Var det stærkt? Det er mit navn på mit navn. Nå, okay, men så skal jeg nok sætte en link. Om lidt. Det hedder okay. Det, Karin. Det hedder... Helt ærligt. Fuck. Hvorfor får jeg fucking aldrig nogen bøsser, Ivy? Ivy. Ej, det er man. What? Vi ses. Der er en lille ved min snak med Nanny. What? Hvordan? Ej, har du set, vi skød med splat? What? For helvede. Hold lige. Hvad? Hack. Jeg hader hack.
Ole, så hold din kæft snart, Lasse. Står hun ikke at finde helt dejlig dumme firkant. Nej, helt dejlig søde firkant hoved. Markus? Søde firkant hoved. Markus, hvor er det, han er inde? Nej, det er ikke ham. Ej, lol, han tog mit skin på, han gjorde. Hvad? Det er ikke den rigtige. Han tog mit skin er det? På. Ah, ah. Hvorfor? Hvor dør ham? Ja, det gør vi. Hvor er der ingen inde? Og lige hvor ved du ikke, hvordan Markus H.D. stemme er? Nej. Nå, for det er ikke ham. Ej! Hej, Løde! Jeg kan også have lyd fra ind i, eller jeg har bare skruet helt ned. Hvem er jeg sammen med? Au! Hvem er jeg imod? Må du holde din kæft først? Nu sender jeg lige længe til ham, der er Magnus. Jeg kan ikke trykke på dig, Magnus. Nå. Helt ærlig, firkant hoved. Du kan godt fyr. Ja. Men jeg kan ikke. Han har firkant hoved hacker. Firkant hoved hacker. Jeg med det firkantede hoved. Det er dig. Jeg kan ikke sende dit lille, for jeg helt ærlig. Spørgsmål, det kan jeg rigtig godt. Magnus, det kan jeg godt. Der skal bare lige ind på. Helt ærlig spørgsmålstegn. Jeg aner ikke, hvad du hedder. Ja. Vis. Ja, dig. Vis. Night. Markus, night. Lav et link til min YouTube. Hører du bare night? Please. Hører du night? Ja, det kan jeg godt. Der. Det er hans link. Ja. Markus, det er dit link. Da, da, da. Ja. Jo, det er det. Og det er det bare, den video jeg ser lige nu. Så, fedt nok. Det er din nyeste kanal, Magnus. Jeg spørger ham lige, om vi skal være venner derinde. What? Hvorfor kan jeg ikke trykke shift og tab? Hvorfor kan jeg ikke det? Åh, den spørger så. Hvorfor kan jeg ikke trykke shift og tab for lige nu? Jeg kan ikke. Du har shift, jeg kan ikke. Guys, jeg kan ikke trykke shift. Nå, jo, for helvede. Jo, det er det i hvert fald. Man skal bare spamme klik. Hold i hvor. Hvilken en tager vi? Hvor, hvilken en tager vi? Den. Bøs. Jamen, hvilken en tager vi? Lad være med at råbe, at den ellers skrider. Hvilken en tager vi? 5 eller 9? Det går for dig, fordi du råber. Okay, vi tager 5. Ja, lad være. Nej, lad være. Du tager den ikke på. Du sidder og råber, så kan du høre, hvor højt du og hun snakker. Hey, lol, let's go. Jeg har taget 5, og det var virkelig din kniv. Mhm. Nu er den på, ved du hvor? Ej, helt ærlig pingvin. Skal jeg lave en video senere, hvor vi spiller ind i det ene? Skal vi være venner? Nej. Inde på må du engang på YouTube eller hvad? Skal vi være venner inde på Counter-Strike eller hvad? Hvorfor er du det så aldrig, Oliver? Skal vi være venner på Counter-Strike? Bare så det, jeg kom der med engang. Skal vi være venner på Counter-Strike? Sagde han ja, Bastian? Ja, dig. Ham der. Eller ham der, Bastian? Nej, vent, ikke ham. Jeg mener dig, der jeg lige talte med lige før. Ikke spørgsmålstegnet. Der vil jeg ikke være venner med. Hvad tager jeg op? Jeg vil bare hjælpe dig, din skid. Jeg vil gerne have dig, der starter med A. Nå. Hvad sagde han? Sagde nej. Skal vi være venner? Er det ham der? Er det ham der? Ja. Okay. Nå mene, du ser. Ej, hvor du tog, jeg ser. Nå mene.
Det är att jag skur efter mig, Magus. Magus på lite tid, det är att jag skur efter mig. Du må heller ikke sige, hvor mange år du er rigtig. Du må det heller ikke sige. What the fuck is this? Det må jeg gerne, Mark. Nej, det må det ikke. Jo. Nej, Basten, det må man ikke. Åh, jeg fik en hæs, at jeg var heldig. Og Basten, det må du ikke, fordi så ved du, hvor de bor og alt sådan noget. Det kan være, at de er børnlokker, der vil prøve at bolde dig. Og nu siger jeg det bare på YouTube, fordi så kan YouTube også høre det. Fordi man må aldrig sige, hvor de bor, hvor de bor. Basten, det vil jeg selv børn dig. Ja, det gør de bedste. Det kan godt være sådan nogle børnelukker. Børnelukker. Oliver sidder fandme også og siger det. Jeg må gerne sige, hvor mange jeg er. Ja, men jeg siger bare, du er blevet nakket, og så bliver du så dør du. Du bliver voldtaget. Markus, kan du åbne til jeg er ikke inde. Okay, godt. Jeg er død, fordi ham der. Han bækste mig, det er fucking bedre. Eller ved ikke, om han bækste mig. Det kan jeg ikke godt være der. Kom nu, forstå. Skal vi tage og spille selv bagefter? Er du overhovedet venner med ham, Bastian? Spurgte han, hvor mange gange du var? Skal vi tage et spil bagefter? Bastian, prøv lige at spørge. Skal vi tage et spil bagefter? Bastian, var det ham, der spurgte, hvor mange gange du var? Ja. Det kan jeg godt. Nej, Bastian. Var det ham? Skal du tage et spil med ham, der spurgte, hvor mange gange du var? Nej. Og jo, jeg vil gerne spille med ham. Ja, du skal ikke spille med ham, der spurgte om ven, der spurgte dig som ven. Altså, hvor mange du var. Skal vi ikke gå ind og spille bagefter? Ja, sådan. Ja, jeg får en AV. Jeg kan også bare gøre det uden at køre op. Det har jeg også. Jeg har en AV Dragonlore, Magnus. Magnus, der har en AV Dragonlore. Og jeg har en AV... Okay. Jeg har en AV SMO. Nej, jeg er i jail. Jeg kommer. Jeg kan i hvert fald prøve. Ej, for helvede, så mister jeg egentlig fart. Hallo, skal vi gå ind og tage et spil selv bagefter? Hva? Hvorfor? Fordi han synes, skal jeg live? Hvad med det? Du må bestemme en bane. Jeg står her, hvor der ikke er noget, der kan stå lige i hvert fald svært. Åh, de er åbne, Oliver. Du skal slå ind på de der knapper der, så kan du komme ud. Nå, der er... The minute to stay. I have to do this. Frik! Nej!
Ég er bara Það er hega góð henni kom þér, jú hendur Ég hann er síkbóð henni hegum Já henni hegum Við erum með einhvern norskup sér vanlík Það góð ég Ég er bara einn maður Eða? Jag ska bara skanna efter. Okej, okay, så ska du trycka höger och höger bästen. Men när du är, nej, den där så tryck höger och så höger igen. Det var kamp bästen. Hallå. Jag har spain i tryck. Du ska join mig. Stopp det så. Yes, det var synning spain och det var det ice. Ja, det är de goda banor. Okej. Ja, det er ice, jeg skal ud. Yes, mand. Så skal vi knife. Højre klik ham bedst. Okay. Så højre. Man kan se arbejde på dit hold. Har du ramt ham bedst? Ja, en gang. Højre klikker du, eller hvad? Så Markus, nu er jeg inde på serveren. Det gør jeg også. Samme hold som mig. Ja, og hvis du gør det på ryggen, så er man død. Bæsten, kan du ikke holde din kæft snart? Du snakker helt vildt højt. Helt ærligt! Bastian. Markus? Ja. Altså, når vi er... Bastian! Nå? No. Tag en af de der ører af, fordi du... Så kan du høre, hvor højt du fucking snakker. Du snakker som en, der er ved at dø. Nej, jeg gør ikke. Jo, du snakker helt vildt højt. Jeg er sgu klar, fordi der er aldrig der andre, der taler imod mig. Og hvis også lader man snakke højt. Noob! Jeg var den bedste på mig selv lige nu, så... Er du? Når jeg først har spillet lige noget tid herinde, Markus, så bliver jeg så god, kan jeg love dig. Jeg fik allerede de to bedste. Jeg fik anden og første pladsen før. Hvad er han hacker ham der? Ej, hvad er det? Hej! Kommer lige på den der trappe. Død! Sagde han så til mig. Okay, død! What? Markus, ham der IQ, han hacker. Ham der alone IQ. Han fik fem også mig. Han hacker. Han kørte op ad trappen, så fint. Det har han selv fortalt mig. Er han dansker? Nej. Jeg har bare, der jeg ikke har pømmet, der snakker jeg med ham. Nå, nu er du god til at snakke. Så jeg ringer til dig. Jeg ringer til dig. Jeg vil gerne med ind og spille bagefter en selv. Hallo. Over. Så. What the fuck? Han hacker fandme også ham der med de der mærkelige bogstaver. Okay. Nej, han gør ikke. Ha' det lidt. Han ligger anden øverst. Hvor fik du ham? Har du kun... Hvor mange fik du i den her runde? Hvor der fik du fandme mange og allerede... 3. Du går nok på duf. Prøv for dig, mamme. Og han fik meget med. Og om aftenen... Jeg spiller han meget mere, Markus. Nå, når om aftenen, så er jeg mega god til det. What? Han hitter mig. Markus, jeg ligger lidt snart øverst på, og så... Død! Ham der... Ham der Andreas Gamdon, kom han også OP god. Andreas Gamdon? Han der ligger nederst. Hallo, hvad hedder du? Han der ligger øverst. Nå, ham. Jamen, han hedder IQ. IQ. Hedder han IQ? Jeg sagde ikke. Hvad hedder du egentlig? What? What? Hvad hedder du? Jeg sagde, der ligger muren. Hvad ligger frem? Hvad hedder du? Jeg prøver at svare, hvor mange år han er, Bastien. Nej, ikke dig. Nej, jeg mener ham der, som jeg har som ven. Hvad hedder du? Ja, hvad hedder du?
Herobarn. Får spørre, hvor mange år han er, Basse. Hvor mange år er du? Han er 10. Åh, han er 10 år. Han kan fandme godt voldtage dig, Basse. Har han en mørk stemme, Basse? Nej. Så bruger han en app, så han har en mørk stemme. Eller noget. Jeg tror, han har en. Jamen, det kan være ham, der voldtager dig. Og jeg er fucking ligeglad, hvad jeg fucking siger på min livestream. I skal ikke... Sige, hvor mange år jeg er, hvor I bor. Alt det der, hvor I... Hvad for en by, I bor i. Jeg vil ikke sige, hvor også. Ej, det er ikke så pæne, når man bruger livestream, hva'? Ikke for dig i hvert fald. Ej, det er fordi, der er andre, der skal... Det er fordi, de skal lære noget. Ja. Ja. Andre ord med dem, siger jeg så ikke. Jeg tror, hvem er det? Ja, bare lige til Markus' livestream i den her, hey, ikke? Jeg er den næste på serveren, ja. Lige nu. Helt ærligt, ja. Han der bare lige sagde det. Han ligger øverst. Han er god. Det er min ven, jeg sidder og snakker med lige nu. Markus, prøv lige at gå og kigge på mig her bagefter. Han er der. Lige, guys. Det overgår ikke at lukke op. Jeg kan ikke også have den finger i den her. Vi ser de kniv lige om lidt, Oliver, så kan du være der. Hvordan du har lige live streamet? Det ved jeg ikke engang. Det her er hack, jeg har, men I må ikke se dem. Det er bare... Det er fordi min ven Markus, for han bruger så meget hacks, han er bare sådan en noob. Nej, jeg bruger ikke hack længere, Oliver. Okay, han bruger så ikke hack mere. Det er ikke noob, guys. Nej, jeg er fucking nej. Nej. Han er stadigvæk noob. Jeg er ikke hack mere. Det er ikke noob. Tak. Get up. Her er på Iban. Hvad? Hvad fuck siger du, Magnus? Bad. Spell. Helt ærligt. What the fuck? What the fuck is this? Fuck du irriterende, du er. Hey, er på Ibad. Nå, no. Hey, er på Ibad. Nej, bad. Han der, der står med en fodbold. Altså, er på Ibad. Er på Ibad. Rigtig, du er. Sådan, guys. Guys. Nej, jeg er fucking nej. Hvorfor siger vi overhovedet, guys? Man kunne slå ikke støvsugeren. Det var fordi, jeg så en video. Jeg ved godt, det er fucking højt. Jeg tror lige, jeg var en, der skulle lidt ned for alt det her. Fordi, jeg, guys, jeg ved godt, det er fucking højt. Fordi jeg nu får jeg også lige lidt ned. Ned. Kom nu ned. Ja, det der er fint, guys. What? Fuck, jeg går til nu. Børsten, hvorfor skal du ikke være en hester? Er min grafik dårlig? Jeg går til nu! Markus, lad nu være med at støvsuge i den. Jeg støvsuger ikke din fucking lort! Jeg går ud. Støvsuger nu! Ja, mega! Markus, vil du gerne med at spille? Jeg kan ikke gøre for det. Nej, Børsten, det giver jeg ikke. Lige så godt lukke ned for hele lortet. Vil du ikke være med på livestream? Så join mig, så kan du være med på livestream, du kan. Nej. Fordi du gider alligevel aldrig. Hvad? Til hvad? Jeg skal spille med mig. Du skal ikke så græde. Jeg får mange views af det her. Ah, det gør jeg nok ikke. Jeg ved det ikke. Ja, du kan sgu da også spille med mig. Jo, Bastian, bare blive ved med at græde. Det får man mange views af. Ja, jeg får mange views, Bastian. Bare blive ved med at græde. Du får mange views af det. Nej, jeg gider ikke. Ja, nej, jeg gider ikke. Shut up. Det der siger det ikke engang til. Så de slukker vi livestream. Og så kan du fuck din computer væk. Og så sidder han noget lige. Er det klar, drenge? Så nu dræber jeg lige ham på Markus' livestream. At Markus døde? What? Hvad? What? Ja. Du skal ikke råbe. Hvis du går ind på livestream nu, så kan du høre, hvor højt du råber. Det dør han. Nej, det gør han ikke engang. Ej, han vidder sgu da. Jeg råber ikke. Jo, du gør det, fordi Mika... Nej, det gør han ikke engang. Han vent. Råber han nu? Ja, jeg råber ikke. Ikke syg på det.
fucking missed it. I missed it away. Next time, Marcus, we're back to the best score. Nej, det går det tak. Hvor er nu, Marcus? Nej, jeg tager lige en min øre, så kan jeg... Oh, fuck, jeg, kan, jeg har næsten ikke nogen stemme. Og lige, tager lige en af dine... Du kan godt en af de der ører, de tænker lige af. Oh, jeg fik. Det har jeg. Har du? Nå, så kan du også høre, hvor højt snakker. Så er jeg ikke lige... Nå, godt. Jeg snakker ikke så højt. Nu, det er dig, der har det højt. Guys, jeg skal skrue ned. Guys, han er rigtig heldig, ham der bedstefar. Ja, han der billede der. Han der med det der billede der, han er fucking heldig. Åh, jeg tror, han klotcher. Han der bedstefar, han er heldig. Klotcher han ikke? Nej, det gør han ikke. Guys, hvis I vil resette sine score, så skriv... Åh, det er stort. Udopstegn RS. Og I må ikke skrive den store, så dur det ikke. Se, nu har jeg ikke nogen score. Nu står der bare 0-0-0. What? Nå, jo, der står 0-0-0. My fucking god. Du er min bedstefar. Han er bedstefar, men den hammer op. Ja, han hacker. Bedstefar lige kom ind, og så... Hvad? Bedstefar, han har ikke dræbt mig. Hvad? What the fuck? Jeg troede, det var bedstefar, der dræbte mig. Men han er pisse i tjern, han er bedstefar. Døj, bedstefar. Hvis nu tager jeg mig sammen, så nu dør mange i hvert fald. Shift. Tag dig sammen. Så kan du dø. Jeg har ikke taget mig sammen. Jeg tager mig først sammen om aftenen. Jeg ved ikke, hvor lang tid. Jeg måtte rent, for det ikke blev længere, fordi vi snakkede i aftes. Nej, bedsten, vi sad sammen. Jeg server i tag, Marcus. Hva? Marcus, de skriver, du hacker, og der er en eller anden, der vil bande dig, åbenbart. Det skal jeg. Nej, okay, lad være. Der er en anden, der skriver, så du bliver ikke bandet. Så god er du slet ikke. Skriv han. Fuck, det var lol, det der. Åh, det var lol. Jeg fik ham bare i headshot igennem muren. Det er slet ikke regnet med. Hvad siger han hacker ham der. Ja, det, okay, det ved jeg også godt. Oliver, hvad siger de? Jeg kan ikke høre, hvad de siger, for jeg har ikke nogen minut til. De snakker også bare engelsk herinde. De siger ikke noget lige nu. De snakker også bare engelsk herinde, guys. Så jeg er ikke kun til at se lytte, jeg kan lige prøve. Der står musikken af, det er der lort. Hov, det er forkert. Nu skruer jeg lige lidt ned for mit headset, for det... NEJ! Nu larmer det ikke sådan. HVAD? Prøv lige, lad nu være med at råbe. Til den her live... Jeg råber ikke! Jo, du gør. Det er dig, der har det så hårdt, for jeg råber slet ikke. Jeg har skruet det fucking larmest helt ned. Men jeg kan stadig høre dig fucking råbe. Jamen jeg... Prøv at gå ind på live, du har hørt. Jeg kan næsten ikke snakke højt mindre. Der kommer en gården nu. Hvad så? Jeg fik ham den gode. Du skal bare du stille. Du skal bare du stille bare. Hvor flad er du? Hold din kæft, du. Hvis jeg var fra Camby, der er med alt muligt fucking lort. Pisk. Haha, Marcus, du er død. Hold din kæft. Jeg var længere i live end dig. Jeg fik den gode endda. Hvad? Fik den gode. Og hvem er det, der ligger øverst på vores team, Marcus? Så du skal lige passe på, hvad du siger. Pas på. Bækster mig den fucking bøsse. Markus, jeg ligger øverst på vores hold, så du skal lige være på, hvad du siger til den, der er bedre end dig, jo. Ja, Markus, det skal du lige passe på, hvad du siger, jo. Jeg vælter min stol. Jeg er på i bad. Hvad er bedre end dig, jo? Hvad er bedre end dig, jo?
What? Chicken pig. I know that. I'm live streaming. Hey, Magnus. Was for early for live stream. Was that like a star? What the fuck? Where? No. Fuck it, I really hope about it. Fun. And. Spelling oro. Mas dos pouquinhos, mãe. Magus pouquinho, mãe. Oh, you're so fucking retarded. Estou indo subir o chat e agora eu não faço. Você vai ver tudo. Ok. Quando Magus, não vai. Magus, como tu não é se ama obvisno Helen, obvisno. Não. Hva? Hvornår? På næste fredag. Det ved jeg sgu ikke. Ikke på den her fredag, men næste. Hvad skal du? Jeg skal lave opvisning i det spring. Det ved jeg sgu ikke. Måske. Jeg ved det ikke. Jeg tror ikke, jeg har tid til det. Måske. Oh my god. Hvad for klart? Hvis han lever, han er fandme lort. Han kunne ikke få mig, jeg stod bare stille. Hvorfor skal du? Nej. Jeg tider det, men jeg kunne ikke. Hvad så? Så ikke bare holde dit kæft, så lægger jeg på. Ellers når jeg ikke synes, stopper jeg fucking min life. Okay. Fuck. La. Jeg lægger på lige om lidt, hvis du bliver ved. Nej. Lad være. Okay, bare gør det, bare gør det. La. Bare lige gå. Hvorfor? Fordi jeg gider ikke høre på dig. Jeg gider bare høre på dig. Er du med seriøst? Mener du det? Fem nu, du skal sige det sidste ord til YouTube. Hvad er det sidste ord, du vil sige til YouTube, Oliver? Det du må ikke klikke på. Hvorfor skrev den SV Tyts? Hvad fanden skete der med ham, Bastian? Hvad? Er det bare en sang? Mhm. Hell no. Dominating. Hell no, busy or killing. Nu taber vi jo, fordi vi har en loot på vores hold til sidst. Hva? Vi taber på grund af, vi har en loot på vores hold. How the fuck? Han bare kunne lade være med at dræbe mig. Han blev ramt i benene, nej han mener. Jeg er MLG kommet ind. Ikke dig, når jeg snakker. Hvorfor kunne jeg ikke skyde? Nej, jeg havde ikke nok learning der. Og han døde alligevel der. Tjek below. Vilde mennesker. Hold det, hvad? Nå, okay. Ikke. Markus, hvor er det? Vi har hoppet ud på samme kig. Markus, hvem kigger du på? På dig. Og nu lægger den her ikke så meget.
Jo. Okay, YouTube, det der, det er ikke noget, I kan prøve på, men han er rigtig god, ham der. Han er sådan en af verdensmesterne herinde på serveren. Jeg kan sådan dræbe rigtig mange herinde. Jeg har lagt på topflækker inde på hele serveren. Alle dem, der spiller herinde. Fuck, han er helt herinde. Jeg er meget bedre. Han er for to gode. Hvad? Og hvis så? Fuck, han er heldig, han er. Ja, Markus, jeg har 19 kill. Han har kun 9 kill, ham der. Jeg har 19. Han er fandme også heldig, han er. At, hvorfor lægger det her lort? Guys, skal jeg bare lukke ned for det her pis? Skal jeg bare stoppe streaming? Og det skal ikke bare stoppe streaming? Jo, hvis det lægger for meget, så lad være. Jeg er klar, guys. Farvel!